Hej og velkommen til Luksusfælden. Programmet, hvor jeg fortæller kontanthjælpsmodtagere fra provinsen, at de skal lade være med at bruge alle deres penge på smøger. I denne uge skal jeg dog til noget helt andet. Jeg har taget en tur til København, hvor jeg skal snakke med en helt almindelig studerende. Lad os se, hvordan det går. Hej, mit navn er Peter. Jeg kommer fra Slagelse, men for et år siden der blev jeg optaget på mit drømmestudie i København. Og så var jeg selvfølgelig nødt til at flytte. Jeg ryger ikke, jeg har ikke nogen dyre vaner eller noget vanvittigt forbrug, men af en eller anden årsag kan jeg bare ikke rigtig få SU'en til at slå til. Hej, velkommen til. Jo tak. Nu skal du se, jeg har sådan en lille tavle med her, hvor jeg har et overblik over, hvad du har brugt dine penge på. Jeg har inddelt dem i forskellige poster, sådan så vi bedre kan få styr på det hele. Den første post er boligposten, og der skal ligge 4.500. Der sidder muligvis nogle ældre seere derude og tænker, 4.500 kroner for et 10 kvadratmeter værelse i København. Det er ret mange penge, men sådan som boligmarkedet ser ud nu her, så er det faktisk relativt billigt sluppet. Den næste post er faste udgifter, og her skal det ligge 1.400. Og de dækker simpelthen over streamingtjenester, studiebøger, internet, licens, mobil, alt den slags. På madposten skal der ligge 1.500, og ja, det ser jo ganske fornuftigt ud. På transport bruger du 1.000 kroner om måneden, og det dækker dit ungdomskort og dine ture til Slagelse, når du skal besøge din familie. Den sidste post er diverse posten, og den dækker over tøj, fornøjelser, cafébesøg og alt den slags. Her bruger du gennemsnit 1.400 kroner om måneden. Okay, det er da ikke sådan vildt meget, er det det? Nej, egentlig ikke. Men til trods for, at det hele egentlig ser meget fornuftigt ud, så har du altså et overforbrug på 4.500 kroner hver måned. Du bruger altså næsten dobbelt så mange penge, som du har til rådighed. Ja, okay. Det er noget lort. Jeg vil så sige, at jeg har også virkelig prøvet at finde en studierelevant job, både for at tjene lidt ekstra og for at pynte lidt på CV'et, men det er lidt sådan, at når der er så mange studerende, der leder efter præcis det samme job, og så er der bare mange arbejdsgivere, der sådan ligesom har fundet ud af, at de kan godt sætte lønnen helt vildt lavt ned, eller endda få folk til at arbejde frivilligt, fordi de ved, at så mange bare tager jobbet for at pynte på deres CV. Så jeg har simpelthen ikke kunne finde noget arbejde, så jeg har kun SU nu her. Ja, det er jeg godt klar over. Men jeg tror faktisk, at jeg har en holdbar løsning til dig. Nu skal du se. Det var virkelig svært at finde et deltidsjob til dig i København, men vi er simpelthen så heldige, at der er en nettomedarbejder, der blev skudt og dræbt under et røveri i Smørum Nedre her for nogle dage siden. Så der har åbnet sådan en stilling, og den har du simpelthen fået. Fedt, mand. Er det rigtigt? Det er nemlig rigtigt. Så fremover skal du arbejde hver fredag og lørdag aften i Smørum Nedre i Netto, og det betyder, at du kommer til at have 2.800 kroner ekstra i budgettet efter skat. Og med de ekstra penge, der har jeg faktisk lavet et nyt budget til dig. Fedt, mand. Lige hvad jeg ønskede mig. Det er det i hvert fald, og dit nye budget kommer til at se sådan her ud. På boligposten skal der stadig ligge 4.500 kroner, da det egentlig er en udmærket pris for et lille værelse i København. Dine faste udgifter falder dog til 1.100 kroner. Jeg har opsagt dine abonnementer hos Spotify og Netflix, fordi det er simpelthen ikke vigtigt for din overlevelse. Og derudover har jeg fremmeldt din indboforsikring, fordi, lad os se det i øjnene. Du er studerende. Du har ikke noget værdi. Derudover falder din madpost til 1.200 kroner om måneden. Det lyder måske ikke særlig meget, men hvis du er rigtig flittig til at kigge efter datovarer, og hvis du godt kan lide havregryn og råbrød, så kan det faktisk sagtens lade sig gøre. Transportposten falder til 400 kroner. Jeg har opsagt dit ungdomskort, og så skal du til at cykle i skole og på arbejde fremover. De 400 kroner til, hvis du skal langt væk, f.eks. hjem og besøge dine forældre i Slagelse. Diverse posten kommer fremover til at ligge på kun 900 kroner, og her skal jeg faktisk have dig til at træffe et valg. Okay. Ser du, sagen er den, at du jo spiller trommer i et rockband. Det betyder, at du skal betale penge til øvelokale, og du skal betale penge til trommestikker, der skal skiftes trommeskin en gang imellem, og alle de ting, de koster penge. Og i det nye budget er der ikke plads til, at du både har musikken, og at du har andre fornøjelser ved siden af. Så du skal vælge, hvad der betyder mest. At kunne gå på café, byture, biografen, koncerter med vennerne, eller dit band. Fuck, mand. Mit band er sådan, nærmest som min anden familie. Det er den ene ting, jeg virkelig brænder for, sådan ved siden af studiet. Det er rigtigt, men når man er på SU, så er der simpelthen bare ikke plads til det hele. Det er fandme svært. For helvede, det er svært, mand.
Ja, det er det nemlig. Og ved du hvorfor det er så svært? Det er fordi SU ikke er cafépenge. Når folk brokker sig over, hvor nemt de studerende har det i Danmark, så tænker de ikke så ofte over, hvor dyrt det egentlig er at finde en bolig i nærheden af deres uddannelsessted. Og der er heller ikke særlig mange, der tænker over, at det er ikke særlig nemt at finde et deltidsarbejde, der er fleksibelt nok til, at man kan have det ved siden af studiet, når man er ufaglært og ung. Samtlige partier ønsker, at vi skal have flere unge i uddannelse, men alligevel bliver de alle sammen overrasket over, at udgifterne til SU stiger. Er der ikke nogen, der har tænkt det her igennem, eller er det bare noget, de siger for at få flere stemmer? Jeg er forvirret.